Så er jeg hjemme igen. Der er lidt mørkt her. I forhold til ude for mig. Det er fordi jeg ligger og ser video. Men jeg kom ned og sælge de flasker der. Jeg købte så. Lakris. Den koster altså 23 kroner, koster sådan en. 4 skrammer, min mave kan ikke tåle. Det kan jeg nærmest få, jeg kan få 11 sådan nogle boller der. Jeg kan få 5 osteboller eller 11. Jeg kan få 11 sådan nogle boller her til 2 kroner stykker. Jeg skal lige smide min rygsæk, fordi jeg skal lige lave sådan en liggende hål bagefter. Lad os få det tøj af her. Jeg fik købt 2 mere saft, så jeg har sådan set, jeg har saft til til mig i morgen. Jeg skal lige have et par stykker mere. Jeg skal bare lige hente 6 mere en dag. Jeg skal lige have det tøj af her. Jeg har heller ikke rigtig noget tøj, jeg kan passe og sådan noget. Fordi jeg har ikke købt sådan rigtig tøj i mange år. Nej, jeg har brugt få 1000 kroner på tøj de sidste 10 år. Nej, det passer ikke, hvad jeg siger, fordi sommer 2019, da jeg fik lånt de 100.000, der købte jeg 50 nye t-shirts for 2-3.000. Og bukser og sådan noget. Jeg købte også joggingbukser og alle mulige gummisko. Det passer ikke. Jeg måske... Jeg ved ikke, hvor meget brugt, men jeg skal i hvert fald lige have de her bukser af her. Og du er også nødt til at skifte t-shirt i den der våde bryggen. Nej, så har jeg altså brugt det. Jeg har ikke 7-8.000 kroner på tøj i 10 år. Men de fleste penge brugte jeg jo i sommeren 2019. Hvor jeg købte for 3-4.000 kroner. T-shirt og joggingbukser og alt muligt. Så min mor købte underbukser, sokker og sådan lidt bukser og sådan noget. Yes, men jeg synes, at vejret simpelthen var så fint, så jeg synes, at jeg skulle lige udenfor. Jeg skal have vasket hænder og pusse næs. Altså jeg forsøger at komme ind ad døren igen nu her. Så jeg skal ikke ud mere før på mandag, før min YouTube-penge er kommet. Der er ikke rigtig nogen steder, jeg kan gå hen. Der er selvfølgelig den der grillbar nede på torvet. Men det er bor jo ved området, og jeg er kendt YouTuber også. Så jeg gider ikke at sidde og... Når der kommer sådan nogle store grupper af unge mænd og unge drenge, som sidder og skal begynde at råbe og sådan noget, det gider mig ikke. Der er ikke nogen mennesker, der synes, det er sjovt, der fremmede mennesker går og råber efter en på gaden, ja. Altså, jeg er en ældre mand på, ældre mand på 56. Jeg er ikke en eller anden ung YouTuber på 20-25 år, ja. Så det må jeg så følge alle de der unge fjollede mænd, der er på danske YouTube. Og jeg har ikke noget at gøre med det der mærkelige video, de laver der. Alle de der kendte unge mænd, der er kendt på danske YouTube.
Jeg er ikke inde i alt det der, jeg laver, og det er Monko TV. Jeg har ikke noget at gøre med alt deres videoer.